Sì. Come mai? Come mai? Anna. Hej, Anna. Anna, hun er en lille smule nervøs, ikke? Det skal du ikke være, Anna. Hej, Anna. Hej. Vi glæder os bare. Og det skal du også gøre. Det er noget af det fineste, smukkeste, jeg nogensinde har hørt i hele mit liv. Tak. For mig, der kom du ind, og så repræsenterede du bare lige pludselig. Og jeg blev rørt. Alt det, der er rent, stadigvæk. Og det var så fint for mig. Og så selvfølgelig, jeg er klassisk musikpige først og fremmest frem for alt, så klassisk musik rammer mig rigtig meget. Du ramte mig rigtig meget. Tak. Børnelok. Du findes. Ja. Jeg troede, at man kun kunne se sådan nogle som plejer på film eller at læse om dem. I eventyrene. Ved du hvad, jeg vil godt give dig et job. Du må gerne synge til min begravelse. Og den kan komme, før vi ender det. Tusind tak skal du have. Det bliver et ja. Og jeg vil glæde mig simpelthen så meget til at se dig igen. Kæmpe ja. Du er utrolig. Så selvfølgelig videre. Var du fantastisk? Nej, en stemme. Du fik mig virkelig til at græde. Jeg synes du er så fantastisk. Jamen altså, det var jo som at se noget fra et helt andet tidsalder. Jeg glæder mig til at se dig næste gang. Ja, præcis, ja. Hvis du vil se mere af Danmark har talent, så abonner på vores YouTube-kanal. Følg os på Facebook eller på Instagram. Vi ses.